Klokken er 18.30. Vi er klar med lørdagens TV-avis. Velkommen. I disse minutter er bryllupsfesten for Martin og Christian i fuld gang, og hele verden følger med fra første parket. Den amerikanske præsident Barack Obama udtrykker glæde over vielsen. I et telegram til brudeparret kalder han det en historisk og rørende begivenhed. Jeg glæder mig til at få besøg af Christian og Martin, når de vender tilbage til USA næste år, udtaler han. I Mellemøsten fejres Martin og Christians bryllup på traditionel vis med fest i gaderne. Her i Yemen har indbyggerne fået fri til at fejre dagen. لن يعودوا إلى الديار إلا بوسيلة واحدة. Og i Asien er brylluppet også en national begivenhed. 어버이 수령님을 정중히 안치한 연구차가 서서히 영웅대의 거리에 들어섭니다. Nyhederne om Christian og Martins bryllup er altså gået verden rundt. Men hvordan reagerer familien Danmark? Det er vi gået på gaden for at finde ud af. Undskyld, må jeg spørge jer. Hvad synes I om brylluppet mellem Christian og Martin? Hvem? Jamen, jeg synes, det er fantastisk, men jeg har stået herinde for at få et glimt af dem hele morgenen. Det har ikke været nemt at komme herind. Jeg døjer med noget kronisk diarré og noget analkløe, og det er ikke super sjovt, så jeg er nødt til at holde mig i nærheden af et toilet, og folk gider heller ikke at køre en bus med mig. Undskyld, hvad synes du om brylluppet mellem Christian og Martin? Det er noget lort. Det er dejligt, at de skal giftes. Nu hvor Christian endelig har fået Martin, så oplæg. Så skal jeg ikke høre på Christians regel, når han ikke er nogen mand længere. Det er så fantastisk. Jeg synes, det er noget skidt. Altså, så længe det ikke er mine skattepenge, der skal gå til det. Fis. Christian og Martin. Gud, er det i dag? Jamen, tillykke. Jeg synes, det er et fantastisk par. Jeg havde jo selv håbet at løbe med hende, men man forstår godt, at hun valgte en mand som Christian med fast ejendom og bil og karrieren, der kører for ham. Hvorfor er det noget lort? Altså, siden de fandt sammen, der er omsætningen på både Cozy og Nevermind, den er faldet helt i bund. Og hvad siger resten af familien til brylluppet? Hvem er der til at betale? I hvert fald ikke Christian og Martin. Det bruger penge på kolonihaver og bil og lejlighed. Det betyder kun én ting. Det er dyre ølpriser til alle os andre. Stigende ølpriser, vrede, jubel og barnegråd. Christian og Martins bryllup har sat sindene i kog. Men hvad har brudgommen egentlig selv at sige til sit forsvar? Vi stiller om.